Slitter? Slitter, ja. Og kører med den. Det er garanteret at det. Jeg er ved Vejers hvert efterår. Jeg skal have et eller andet, der... Har du nogen erfaring med en Emax brushless? Emax? Ja. Den er rimelig svag i de der boldpads, der holder armene. Altså, jeg tænkte bare på dem. Altså, nu har jeg ikke lige råd til at købe sådan en, der så bytte den om. Men det er jo mere at købe en Emax, og så tror du, den kan det her også? Ja, det kan den også. Prøv at køre langsomt her over, og så fuld gas der henover. Over det efter? Ja. Ja. Det kan bare ikke med nitro, den reagerer ikke så hurtigt. Og den anden var. Perfekt. Den er bare fuldstændig ligeglad. Jeg ved, hvad den her video den skal hedde, Karsten. Den skal hedde Super Crawl. Ja. Speed Crawl. Hvad? Speed Crawl. Ja. Men hvor er det store karosse, du havde til den her? Den fandt jeg ud af, den var for det første sådan rimelig skrøbelig, og det er maling, jeg havde købt. Det var noget rigtig lort, det der Ultimate maling, de har fra morfars. Okay. Jeg præparerede karossen rigtig godt, og rengjort den og tørret og alt muligt. Alligevel så bare ved at stille rundt på græsset uden at vælte, så er der allerede edderkopsvind i malingen. Det var meget godt, du lige tog kanten. Tror jeg helst. Det ligner skin der. Du får den øvrigt ind på Sinkadusen. Bare lige et kamp med bremsen. Der kommer flyvende. Hvad var den? 5 stykker? 5-6 stykker? Prøv lige at lave lidt wheelie henad, hvis du kan. Den landte lige, men så gav du den lige, så rev den sig selv rundt til sidst. Folk siger, er nogen godt? Den flyver kraftedeme højt, den gør. Ja, for sat. Skal vi lige have en sidste, hvor jeg ligger under den?